Med Dynamic Currency Conversion, eller DCC, kan du tilbyde dine udenlandske kunder at betale i deres egen valuta, når de handler med kort hos dig. Det er uden mere omkostning for kunden, og du tjener penge for hver handel, der betales med DCC. Hvad enten det er kaffe, minkpels eller noget helt tredje. Hvis I for eksempel omsætter for 500.000 kroner i udenlandsk valuta, kan I tjene op til 5.000 kroner per år. Kortholderen betaler blot for at få vekslet hos dig, i stedet for til sin egen bank i hjemlandet. Du har samtidig mulighed for at få et overblik over, hvor dine udenlandske kunder kommer fra, samt deres kortforbrug. Et overblik, du kan bruge i din markedsføring, og så er det nemt. Det eneste, du skal gøre, er at få din terminalleverandør til at opdatere din terminal, så den kan tage imod DCC. Terminalen bliver opdateret online, og du er nu klar til at tilbyde DCC til dine kunder. Turister og forretningsfolk skal ikke længere bekymre sig om at kursomregne, når de betaler, da de nu handler i den valuta, de kender. På bonen kan kunden se købsbeløbet i danske kroner, i kundens egen valuta og i Reuters officielle vekselkurs på dagen. Giv god service i mange forskellige valutaer. Tjen flere penge på dine handler. Gør det nemt for dine kunder. Og du har mulighed for at få et overblik over dine udenlandske kunders kortforbrug. Kontakt Teller i dag og hør mere om DCC.